Du kan lynhurtigt mærke, hvordan stemningen er, og komme ind og sådan duften af kaffe og lyden af glade gæster. Og, altså, så ved jeg bare, at det bliver en god dag. Det er ikke så iscenesat og så formelt. Det er meget nede på jorden. Jeg tænker, jeg er heldig at arbejde sådan et smukt sted med lækker udsigt, og det er jo velkommen, når man kommer her ind ad døren. Glade gæster er det mest fantastiske i verden. Altså, det er det, der kan få en helt op at køre sådan en dag. Når man møder om morgenen, så kan man mærke, at der er en høj puls i huset. Fordi alle er interesseret i at gøre det bedste for vores gæster. Det, at man kommer ud, man går måske ned ad en lang gang, og så er det Mine, som altid er her og tager imod dem. Og hun kan huske dem fra sidste gang, de var her, ikke? Jeg har lavet det her, og I kan huske, at I synes, at den der drømmekage var helt god. Den er på buffeten igen i dag. Og tit der får jeg at vide, nej, hvor ser det lækkert ud, nej, hvor er det godt. Og det kan gøre mig glad. Og så prøver man at gøre sit bedste for at gøre det mere indbydende til gæsten. Du er færdig med dagens stunt, og ligesom skal koble af. Så det der med at gå ud af døren, ud i skoven, mærke nogle helt andre dufte og lyde, og så gå ind i en skovfløj, hvor du kigger ud på en lille skovsø. Altså det er bare sådan et rart område at komme ud i. Altså når jeg kommer her om morgenen og går herover, så der dufter simpelthen så godt af vand og havgus, som bliver blæst ind for Øresund, samtidig med en utrolig dejlig duft, der er ude fra skoven af. Og jeg bliver altid i super god stemning, når jeg er herovre. Jeg tænker først og fremmest på, hvad vil jeg føle stolthed i at servere, og hvad vil jeg føle stolthed i selv at spise. Og der er nogen, der faktisk vil kalde os nørder, men jeg vil hellere kalde os kompromisløse. Altså nu kommer jeg oprindeligt fra det vestjyske. Vi har sådan en lokal fiskehavn hernede på havnen, Kim, og han er også fra Vestjylland. Så ham og jeg, vi forstår hinanden ret godt. Han ved, hvad det er, jeg spørger efter, når jeg skal bruge specifikt for eksempel pikvar, som vi har fået ind i dag. Man får sådan en god fornemmelse i maven, fordi man ved, at lige meget hvad, så er det bedste af det bedste. Der er mange, de skriver, vi vil gerne have det lokale med guldvæggen. Så får de det med guldvæggen. Og så er der nogen, der siger, at de vil gerne have det, hvor der er et stort rum og 2 store lærred. Så fjerner vi bare den ene væg. Vi elsker at holde fester. Vi holder mange bryllupper, mange runde fødselsdage, konfirmationer, alt. Ikke? Og det er alt fra den afslappede familiebrunch til kæmpe bryllup med 300 gæster og fest i flere dage. Og jeg elsker, når jeg kommer ned ad gangen. Hvis jeg hører dem sige, at det var en god frokost, eller jeg har sovet godt, og så vågne op til den der udsigt. Det der med at gå rundt og høre, hvad de har oplevet, bare være sådan en flue på væggen, det gør mig bare glad. Det er det fedeste. Er du klar? Nu er jeg fra Wheelzone, og jeg kan godt genkende fisken, når jeg ser en frisk fisk, når jeg ser den. Det er top lækkert. Vi prøver lige igen.